Her ser vi multiled, eller hesteled, som også kan kalde det, der kan åbnes både af spacerende og hvis man kommer til hest. Det vil vi vise senere. Ledet består af 2 galvaniserede rør, 6 cm i udvendig diameter, 2 aksler, 3 cm i udvendig diameter, der er lagt på her, og så en bom og en ganske almindelig dørstopper. Fungerer ved, at man giver nogle pumpebevægelser, og så får man bomben til at svinge op. Sådan her. Og så er det sådan, så man kan gå igennem. Fordelen ved det er, at den lukker af sig selv og sørger for, at der kommer strøm på skørtet igen ved at gå ned i denne vugge, der er forbundet med det elektriske hegn. Selve ledet, for at påvirke ledet her, der skal man påvirke med, og det kan vi lige se, hvor meget der i grunden skal til, og give disse pumpebevægelser. Der skal 6,5 kilo, lige omkring 6 kilo til at påvirke. Her hvor man sætter hånden for at gå og få den til at svinge op. Og der er også lagt, det er også indstillet sådan, så der er et vist tryk ned mod det elektriske hegn her, sådan så strømmen bliver overført. Og her er der et tryk på på 5 kilo. Omkring 5 kilo. Det sørger for, at den ligger fast i vuggen, og den får strøm, sådan så der er strøm på skørtet, så køerne ude eller inden fra hegnet ikke bare kan gå igennem, eller ikke vil gå igennem. Det er derfor forholdsvis nemt at sætte op. Man kan bruge huller, som til et almindeligt hegn, når man bruger huller her og sætter stolper ned. Der kan man bruge et par huller der, 2 lige ved siden af hinanden, og så sætte ledet ned, så er det monteret. Det skal så monteres til hegnet. Der skal føres et kabel under, så hegnet kan fortsætte, strømmen kan fortsætte over i den anden side. Så det bliver en integreret del af selve indhegningen. Her er hegnet, der sat et par brædder op for at skærme elhegnet, så en hest, der kommer hen, og hvor rytteren skal bruge ledet, der svinger hesten ikke ind og får et elektrisk stød, sådan så der kunne ske en uheldig ting. Det gjorde han meget gerne. Så kommer han. Der ser vi så, han kommer frem, så kommer han. Ja.